ser det klart. Ikke bed om tid, for det er det eneste jeg ikke har. Der er ting jeg tør for givet, som jeg er svært ved at forklare. For jeg tror mig jeg har brug for dig, hvad jeg ikke vil gøre for dig. Jeg vil gøre alt for dig, for jeg kan ikke lade være med at tænke på hvor jeg var hen. Hvis du ikke var ved min side, var jeg aldrig vendt hjem. Jeg har brug for dig, jeg kan ikke uden dig, for jeg kan ikke lade være med at tænke på hvor er jeg hen? Hvor er jeg hen? Hvor er jeg hen? Sig mig, hvor er jeg hen? Har jeg ændret mig? Jeg vil ikke høre dit svar. Jeg tror jeg glemmer lidt, at livet ændrer sig. Har altid haft